kongen en god grund. Men den onde dronning tog hende til far. Kongen havde også en søn, men sønnen var også fanget i mørke kælder. En dag sagde sønnen: Nu er det nok! Nu har vi siddet fanget her i et år, og vi har hverken fået mad. Hvad er der mad? Oppe på slottet sad den onde dronning. Hun sad og hvilede sig. Den sidste gang hun i søvn. Lidt for senere. Da hun vågnede, sad hun i fangekælderen. Det var hun ikke tilfreds med. Det er de to stykker. De har taget mig til fange. Hvordan skal jeg nu komme ud? Sønnen og dronningen blev så glade. Sønnen og den gode dronning blev så glade for at se kongen igen. Der blev fest på slottet, og kongen sagde: Hvor er du glad for at se dig igen? Næste dag skulle den onde dronning hænges. Hun var så ond, at hun gik og gjorde hjemmefærd på kirkegården om natten. Lavet af Karla, Og så leder lykke til deres dage. lavet af Karla. Det var de 3 stykker. Skulle